Hvem havde troet, det skulle ske her? Vi fik at vide her var så sikkert, at vi var verdens lykkeligste folk. Det trygge velfærdssamfund ville aldrig forsvinde. Os, der boede i et af verdens bedste samfund, var os, der var mindst klar. Jeg tror, verden er som før. Det er den ikke. Når regnen falder, falder vi.